Vi skal altså fodre de asiatiske tværmadder i dag. Der er lidt halve fisk, hvis man har lyst til at prøve sådan en. Og lidt små mus, vi har her. Jeg kan fortælle jer, at vi har en mor og en far, og så har vi tre unger af to kul. Den asiatiske dværgodder er, som jo odder jo, eller som navnet jo siger, den mindste odderart, der findes. Og de kan altså blive en halv meter cirka fra snude til halespids. Som I kan se, så lyder de ret sjove. De kan altså pive helt vildt. De har faktisk op til 14 forskellige lyde. Men som I måske kan se, så har de altså nogle ret heftige hjørnetænder. De her asiatiske dværgodder, de spiser nemlig en masse krabstyr og muslinger for eksempel. Og der er det altså rigtig smart, at man lige har de her hjørnetænder lige at knuse tingene med. De har altså heller ikke så meget svømmehud som så mange andre oddere. Og det er altså også fordi, de bruger de her poter til at lange ned under mudder og under ral og prøve at finde alt det her føde. Og det er altså bare lidt nemmere, hvis man har nogle lidt mere følsomme poter. Og så er de altså nogle virkelig dygtige svømmere. Hvis de nu opdager på et tidspunkt, at der ligger noget mad dernede i vandet og pjasker rundt, så kan I altså gå ned i grotten og se, hvordan de svømmer. Så er de altså helt strømlignet. Vores oddere her, de er meget truede, og det skyldes altså den her flotte pels, de har blandt andet. Den er der altså mange mennesker, der gerne vil have fat i.